Det vi skal lidt til nu, det er en lille snak om, hvorfor I gør det så, så godt herude i, i Ringkøbing. Og, og derfor så skal vi have borgmester Hans Østergaard på i sofaen. Og det står herude og nu passer Hans. Og Jakob Møller fra Ringkøbing Amts højspændingsanlæg. Og det er simpelthen Ringkøbing Skjerns Elon Musk ud i strøm. Ej, det er en journalistisk tilsnittelse. Og så Erik Trane igen, som er direktør i Sperto. I er nede og sidder i sofaen. Og jeg synes, vi skal lægge ud med borgmesteren og høre om, hvorfor er det... Nej, lad mig spørge på den her måde. Får I nok ud af sådan rent omtalemæssigt, at I rent faktisk leverer så forbasket meget strøm til resten af Danmark? At I er så godt en kommune, får I nok value for money for den position, I har? Men det er jo klart, at vi har jo gjort en kæmpe stor indsats, og enhver kan jo se, når man kommer til Ringkøbing Skjern Kommune, at vi er langt i en grøn omstilling med alle de vindmøller, der står. Solcellerne er godt på vej, og biogasanlæg er vi også langt i. Lige nu der er vi sådan selvforsynet, har vi en selvforsyningsgrad med 83,3% af den totale energiforbrug i Ringkøbing Skjern Kommune bliver leveret af, eller er grøn energi. Og vi vil gerne have noget omtale af den position, som vi nogle gange har, og det er blandt andet også derfor, at vi har takket jer til jeres gode idé omkring West Wind Challenge, og det er derfor, vi sidder her i dag. Så det vil vi selvfølgelig gerne have en omtale af, og derfor så håber vi også på, at vi kan sidde her igen næste år og have en fornyet West Wind Challenge. Noget af det, vi selvfølgelig også gerne vil med al den grønne energi, vi har stillet op, det er, at vi vil gerne være helt foran på beatet. Derfor arbejder vi blandt andet også lige nu på at få oprettet et forsøgscenter til energicenter, hvor forskellige grønne energiformer de kan blive testet i samspil med hinanden. Men det er jo også det, som jeg også spurgte Morten Bjørhold om, at så kæmpestor en, altså grunden til, at West Wind Challenge ligger herude, det er jo også ideen om, at det er her Vestas startede, så det er helt den fortælling, der ligesom er, at det er et foregangsland ud i grøn forsyning, ikke? Eller grøn strøm. Men kunne man forestille sig, at I kunne finde ud af at cutte bridget rundt om Lem Stationsby, som der, og så var det herude, og så lavede man simpelthen eksperimentariet af, at kan man forsyne et så stort område kun med vedvarende energi. Ja. Men det kunne jeg da sagtens forestille mig. Jeg tror, at måske det bliver lidt svært at gennemføre. Det der er en af de store udfordringer i den grønne omstilling, vi er i, det er jo energiafgifter og en lang række andre ting, og derfor er det også nødvendigt nogle gange, når man gør de ting her, netop at koble sig af gridet, populært sagt. Altså det er noget med at køre tingene i ødrift, som man kalder det, og dermed kan slippe for alle de energiudgifter, der er, og det gør, at man kan skabe balance i de der forsøgsanlæg og nye produktionsanlæg. Men det kunne jeg sagtens forestille mig, men altså uanset om vi har et grid eller ej, så i 2024, så er vi 100% grønne i Ringkøbing Skjern Kommune, så leverer vi al den grønne energi, som vi selv forbruger. Jakob, du er en af dem, der skal få det transmogriffet ud. Strømmen ud til forbrugerne. Ja. Der skal graves noget kobber, der skal graves nogle aluminium. Vi snakkede i går om at aluminiumkabler er begyndt at overtage kobberkabler og alt sådan noget der. Hvad er sådan, hvor er de store udfordringer nu? Fordi intentionerne er det. Jamen, der er masser af... Går jeg igennem? Jeg kan ikke... Vi hører dig, Laura, den klinger nu, gør det. Er så fantastisk. Sådan der. Jamen... Du må gerne løfte den lidt op i skægstuen, du kan lige bøje den lidt muligt. En lille smule, det er. Er det bedre nu? Ja, det er dejligt. Og det er dejligt. Det er dejligt. Udfordringen lige nu i vores område, det er faktisk at få forbrug nok. Fordi vi har jo så meget vindmøllestrøm i vores område, og vi kan ikke komme af med det, fordi de store forbindelser, der skal bringe det ud af området ned mod Tyskland, det hørte vi også om i et af de tidligere talks, er jo en flaskehals, og derfor så står der vindmøller stille. Det er en enorm udfordring. Ud fra den betragtning, at hvis folk herude skulle se på nogle flere møller, så er det jo helt, helt anstændigt argument at sige, hvorfor kan I ikke lige køre med dem, I har i forvejen? Altså det er da et fair argument, ja. Og derfor kan man sige, hvis vi skal bruge det vind, vi har herude, hele den grønne, så er vi nødt til at have noget mere forbrug herude. Det vil sige, at vi skal have skabt nogle arbejdspladser, hvor man
hvor man er energitung i sit forbrug, gerne i den grønne omstillings navn, men det er en meget stor udfordring, at vi simpelthen er så grønne med grøn på, at det jo altså klumper. Men er det svært? Prøv lige at beskrive for sådan nogle københavnsnødder som os, hvor bøvlet er, altså du ved, hvis strømmen skal væk fra det her område, ja. og østpå, eller i hvert fald et andet sted hen, ja. end her, hvor I ikke bruger det, hvad skal der til? Altså hvad er det for nogle investeringsstørrelser? Hvor meget, jamen, hvor stort det er kan, nogle, skal der til? Det er nogle meget store investeringer, og de fleste af dem skal jo slet ikke ske i vores område. De skal jo ske et eller andet sted mellem Nordtyskland og Sydtyskland, fordi de kan ikke tage strømmen videre derfra. Og de har jo mindst lige så meget produktion i Nordtyskland, som vi har i Vestjylland. Og det vil sige, at de bruger den altså i Bayern, og så mangler der altså hul igennem, så der er noget, der stopper til der. Og mens vi så venter på, at der er hul igennem, så strømmen glider hen, hvor den kan blive brugt med det samme, så må vi jo gøre, hvad vi kan for at få det brugt bedst muligt her. Men den grønne omstilling får da en vanskelig vej, hvis folk siger, at vi er ikke så glade for alle de her møller, og der skal flere til, bare for at de skal stå stille. Det kan du ikke sælge ind, og det er vel med al rimelighed. Og når du spørger Hans, om vi som område får credit nok, nej, det gør vi da ikke. I virkeligheden kan man sige, at det er jo Vestjylland, der betaler for den grønne omstilling i Danmark, fordi vi har meget besværet, vi har mange ulemperne. Og så regner de rundt lidt tættere på de lave postnumre, og kan ikke være ambitiøse nok, når de snakker gigawatt. Det er Henrup, Jacob, han her, og hentet dig til. Det er de fine områder der, hvor man stiger ud af badet, når man skal tisse. Det er det, vi taler om. Så der er udfordringer i det. Selvfølgelig kan der også være udfordringer lokalt, hvis der kommer mange, når der kommer mange elbiler. Men det kan altså løses. Det er ikke det, der må sætte noget i stå. Det skal vi nok få løst. Okay. Trane, nu er du tilbage igen i førerpositionen her. Hvad er det her? Hvad synes du, at det her område, det... eller lad mig spørge på en anden måde. Hvad gør I Sperto for at ligesom at gøre? Det er jo lidt, vi kan jo godt blive enige om, og vi kan så være uenige om niveauet, men mig som elbilist, det er lidt et blindt område at komme ud i det her. Ikke? Ja, altså det er jo blindt forstået på den måde, at... Indtil for nylig fandtes der kun 6 lynladestik øst for E45. Det er jo så det geografiske. Halvdelen af Danmarks geografi ligger øst for E45. Der var kun 6 lynladestik. Her har de 4 stået i Ringkøbing Skjern. Så det synes jeg jo ikke er så dårligt. Jeg vil faktisk benytte lejligheden til at rose både kommunen og RAH, for de har jo gjort det, som nogen længere østpå opfatter som en udkantskommune, til en forkantskommune, hvad infrastruktur angår. Og det, som kommunen har sat i gang, og det RAH er sprunget på, og andre forretningsdrivende, det har gjort, at der faktisk er en meget veludviklet ladeinfrastruktur herude. Og vi er så glade for, at vi har lige så mange ladestik, som de 2 største operatører på landsplan. Og det er for udfordrende, men er det det sande billede, som... stiger frem, fordi det er jo ikke det, jeg som forbruger ligesom oplever. Nej, men... Eller oplever jeg så bare forkert? Ja, du oplever nok lidt for det, Genberg, men den er, det er rigtigt nok. RH's område vil, og i går har vi åbnet 2 yderligere lynlader, der kommer 6 mere, inden vi når efterårsferien. Det her har jo været diskussionen om hønen og ægget. Og vi har sådan set bare besluttet i RH, at vi slikker ægget på panden og laver et spejlæg med det samme, fordi det nødvendigvis må være sådan, der skal være ladestander. Prøv at spørge, hvor mange der ville tage herfra ned til en bilforhandler og købe en elbil, hvor de ikke kunne vide, hvor de kunne lade den bagefter. Altså, det er jo jyder, de er jo rimelig fornuftige. Så det ved de jo ikke. Så derfor er vi gået ind i RH og sagt, det er godt, at vi ikke kan regne den hjem med det samme. Det tror vi kan over tid, men vi tager dagsordenen til os og siger, det her det får vi løst. Og vi kommer til at være det bedst dækkede område inden efterårsferien, vi er det bedst dækkede område i hele Danmark. Okay. Det kan jeg jo kun bakke op, og jeg vil bare sige, at for nylig der så jeg på LinkedIn en turistchef et andet sted her i Jylland. Han beklagede sig over, at der ikke var ladestandere nok i hans område, og det var jo helvede på jord, som man sagde. Der måtte jeg jo bare sige til ham, i stedet for at pege fingre af andre, så skulle han jo selv have trukket den ud, ligesom man har gjort her, fordi her har man jo lavet. Sat en snebold i gang, der er rullet, og det betyder, at der er masser af ladestandere, og turister, erhvervsfolk og turister, og komikere på rundtur, de kan lade masser af steder.
Men Hans, hvad er din oplevelse? Altså, vi har snakket om det her for et år eller et andet tid, da du begyndte, er det ikke cirka korrekt, du begyndte at køre i elbil, ikke? Altså, hvad er din egen oplevelse af områdets tilgængelighed, når du skal rundt til vælgermøder og trøste folk i kommunen, eller hvordan en borgmesters opgave du ellers er? Jamen allerførst så skal jeg sige, at jeg har ikke haft elbil i halvandet år. Jeg kørte i elbil i halvandet måned op til valget. Nå, var det sådan, det var? Jeg venter på at få den nye leveret. Jeg håber, den kommer her egentlig de nærmeste dage. Og derfor er jeg glad for at høre selvfølgelig, at det er den ladeinfrastruktur, vi er egentlig de bedste i hele Danmark. Nej, men altså, det er jo klart, det er jo noget, vi har stor opmærksomhed, blandt andet ude i turismelandet, altså ude i Søndervide, særligt langs med Klitten, hvor der er mange, der er nervøs for, at det bliver et problem derude. Jeg hører Jakob sige, at det skal man nok få løst, og det gør mig da fortrystningsfuld, og det er jeg rigtig glad for at høre. Det tror jeg måske, vi skal være lidt bedre til at fortælle Jakob, hvordan det er, vi tænker at komme i mål på det, for der er faktisk mange derude, der er lidt nervøs for, at det bliver et problem for os. Og en ting, det er jo for de her ladestander op, og noget andet, det er jo for at få den strøm ud, der skal anvendes. Og det er klart, når på et tidspunkt, der skal være en lader i hver husstand, så skal der altså noget kapacitet til. Så ved jeg godt, de lader her, de bliver bedre og bedre, og der bliver noget teknologi i dem, som gør, at de også finder ud af at lade på de rigtige tidspunkter, når der er strøm i overskud og så videre. Så jeg er fortrystningsfuld i forhold til det, må jeg sige, men man er også bevidst om, at det er noget, vi skal have stor observans på, og jeg tror også, at vi skal bruge lidt tid på lobbyisme på det her, for at være sikre på, at vi har de ladestander, der skal til. Hvis det her det udvikler sig lige så meget, som man regner med, altså de største elbilproducenter, de siger vel, at fra 2030, så leverer vi kun biler med el, kun elbiler. Og det samme siger man vel også i EU, så der skal jo bare udrulles en kæmpe kapacitet på det område her. Jeg skal have noget nyt frem på, for jeg lige har vidt Huxi! Huxi! Ja. Hvor er Huxi henne? Han er løbet. Var det ham, der skulle frem på, eller var det mig, der skulle frem på? Nå, I kan da godt høre mig. Ja, alle hører mig. Men kunne man forestille sig så tilbage til det her med, at den gamle historie, som jeg også var fascineret af det her med, at der kiggede man ud over verdens største vindmøllepark i Skjern-Ringkøben der, ikke? Og at den historie, den fortsætter ind i en 2.0-version, fordi det er jo ikke det, hvis man er over i vores del af landet, så er det jo ikke det, man sådan, nej, men, det er jo ikke den fortælling, der kommer så meget af. Nej, det er det ikke, men altså hvor grønne I er, og hvor nemt det er at komme til ladeoperatør. Jamen lige præcis, og det er jo heller ikke, fordi det er løst nu, vi har der masser for os endnu. Men vi har bare som kommune, som aktør, har vi bare sagt, i stedet for at lave en overbudspolitik om at snakke det største antal i gigawatt, jeg tror en dag, der er en, der stiller sig op og siger, vi vil have alle verdens gigawatt i Danmark, og så kan der stå en bagved og sige, at vi skal have lidt flere end dem. Og mens der er det der kapløb, så arbejder vi bare for bunden og for det, vi har aftalt til at virke. Og derfor håber jeg da, at området her vil blive et eksempel på, med helt almindelig jysk snusfornuft, at vi arbejder hver dag på lige at nå i den retning, vi skal, og så kommer vi også derhen, i stedet for de andre snakker om, hvor højt tårnet skal bygges. Men når de er færdige med at snakke, så er der ikke flyttet så meget som en skovlfugl. Nej, men det er jo det, jeg nogle gange savner, det er det der med, at nogle af de der best practice modeller, ikke? At det der med, at man kan kigge på noget og sige, jamen det her, det fungerer virkelig godt. Lad os prøve at copy-paste det i en større målestok. Men Genberg, der er jo ikke noget, der slår handling. Der er ikke noget, der slår handling i det her setup. Og i stedet for at melde os ind i kapløbet om, hvor stort og hvor fantastisk, så er vi bare gået i arbejdstøjet på det. Og det er området her. Det er man med den måde, man arbejder i som kommune med at få udrullet VE. Og der er vi jo langt foran. Vi har hørt om alle tallene tidligere i dag. Vi forsøger at være det netselskab, som developerne helst vil arbejde sammen med. Vi forsøger at give vores turister, vores erhverv, vores fastboende muligheder for at lade, når de ikke lige er hjemme. Fordi selvfølgelig skal man lade rigtig meget derhjemmefra, men der skal også være noget til, når du er på varten. Og vi prøver at løse den opgave så godt. Er vi i mål? Nej, men vi er godt på vej.
Tram, du havde en finger i det. Ja, og det er egentlig fordi, jeg tror, at publikum de kunne godt tænke sig at høre, ikke hvad kommunen kunne gøre, eller hvad netselskabet kunne gøre, eller ladeoperatøren kunne gøre, men hvad de selv kunne gøre. Ja. Jeg kan godt forestille mig, at der sidder herude en hel masse sommerhusejere. Er der nogen af jer herude, der har et sommerhus? Lad mig lige se en lap. Der var i hvert fald der var nogle stykker, okay. Og ellers så kender I nogen. Og det letteste, man kan gøre som sommerhusejer, det er jo at købe en ladeboks til en 3-4.000 kroner, for den knaldet op. Og så lige pludselig kommer der en masse elbilslejere, der gerne vil leje, eller elbilister, der gerne vil leje og sommerhus. En ekstra udlejning, så er den jo tjent hjem. Og har man en ladestander i sit sommerhus, så behøver man jo faktisk ikke andet, når man kommer herud på ferie. Der er så en masse andet, men det er jo simpelthen lige til at gå til. Lige til at hapse. Og der bliver jeg så lige nødt til at kigge på kormanden, ledningsmanden, ja. Den der, for at smide myte ind omkring, at når der er 4-5 huse på den samme vej, der pludselig får en ladeboks, så kan vejledningen eller vejsikringen og sådan noget der, så kan de ikke holde til det og alt sådan noget der. Ja. Er det bare en myte, eller hvad? Jamen altså, hvis vi tænder lyset, så forsvinder spøgelserne normalt, Genberg. Stærkt sagt! Ja! Det er sådan noget, der skal stå på en gældjolpakke om 10. Det er i orden. Det må godt være malakris. Vi kan godt komme ud for, at nogle gamle kabler bliver belastet, så meget vi skal skifte dem ud til nogle større. Det kan vi godt, men vi kan jo også allerede nu begynde at lade på en intelligent måde. Og det vil sige, hvis nettet kan få lov til at være med til at fordele, hvornår ladningen sker, så kan vi jo starte med alle dem i de ulige numre, og bagefter tage dem i de lige numre, og så skal alle nok have fået det strøm til næste morgen, de har brug for. Så den der udvikling er i gang. Så det bliver både med noget, der er intelligent, men der bliver også noget skovl og noget nyt kabel. Men det er jo masser af energi, som vi før hentede på tankstationerne, som vi skal ud igennem. Ja. Så gamle villaveje og gamle sommerhusområder, ja, der kommer vi også til at skulle grave lidt. Men det er ikke det væsentlige billede, for det kan vi sagtens løse. Jeg får vidt, så bliver det meget kort, der Der er faktisk en professor, der hedder Anders Tingvad, der har lavet et eksperiment med det her, og der har han eftervist, at lige bortset fra de områder, som Jakob nævner, hvor han graver noget nyt kabel ned, altså gamle enfasede sommerhusområder, så det, der hedder samtidighedsfaktoren, det er alene nok, altså det er fru Olsen tænder sin ladeboks et andet tidspunkt, end fru Jensen tænder hendes, så no problemer. Så smart gridet og the green future og Ringkøbing Skjern Kommune er det nye Never Never Land. Det er her, vi skal flytte til for at få strøm, grøn energi, lige præcis. Natur og nye arbejdspladser i den grønne sektor. Det skulle da være helt fantastisk. Come to papa, som egentlig burde være Ringkøbing Skjerns slogan. Jamen, det vil vi da overveje at ændre på. Tusind tak. Giv en stor hånd, borgmester Jakob og Erik Harne. Tusind tak. Vi skal over til, vi skal ned til Huxi, som står i Hannover, får jeg at vide.